Nå, velkommen igen til andet afsnit af vores Adobe Flash Games video. Og det jeg så har tænkt på at vise jer nu, som vi ikke fik gjort her den anden dag, det var egentlig den her spil, som jeg synes egentlig det var sådan, det var også rimelig godt lavet dengang. Så man kunne smadre ting og sager, glas og lamper og ja, malerier og sådan nogle ting. Vildt meget action. Så det synes jeg, det skal du skulle lige kigge på, så let's do it. Og så spiller man som George Bush og vicepræsidenten, eller hvad man skal kalde det. Så let's do it. Det var i hvert fald, det var i hvert fald i den høje ende i hvert fald. Bare alt ting, og så der er skudhuller og det hele. Jeg skal bare ikke give dem en chance det her. Og så kan de bare totalt stunlock en. Så er det sgu ris. Sådan der, der er lidt mere fuld skærm. Så tager jeg lige lidt lyden. Lige blive døv af det her. Det er altså ikke der. Fucking griner. Det er jeg skide på. Det er løb. Ikke i min butik. Dorsom. Løb på gangene. Ligesom de der lorteunger fra badehotellet. Så er der snart en ende på det her. Just do it. Bastard. Man burde jo sådan set have mere end 30 skud i det her tilfælde. Men skyder med det. Der er også lidt noget med lyden. Der er ikke rigtig noget lyd på, når man er skyder her. Spørgsmålet om det er den der emulator, som der ligesom prøver på at være flash, men som ikke er flash alligevel. Vilde effekter. Nå, men der er også lige en anden ting. Det er jo lidt ærgerligt, at Adobe Flash det ikke eksisterer længere på browseren længere. Så jeg prøvede at finde den der Rockerborn-svinene,
Der havde DR også lavet et flashspil, hvor man spiller som de der rockere og kaster med håndgranater og bowlingkugler og ølflasker. Men ja, det var ikke til at finde en version af Viagra åbenbart, så det er jo lidt ærgerligt. Så men hvis du gerne vil se noget nostalgi omkring det, så er det muligt at finde en video om det på YouTube, så det er jo ikke helt væk fra vores minder, eller hvad det hedder. Så let's do it. Fuck, I forlænger mig. Bastard. Damn, slap af. Slap af for helvede. Sådan der. Jeg tror lige før jeg skulle dø der. Det er bare lige så stille at stoppe lukke en. Helt sindssygt. Jamen så skyd den lige. Jesus Christ. Står bare og glor. Ja, det er ikke. Det er ikke. Klar væk. Men men altså et eller andet sted, fuck, det er egentlig noget skod. Altså når man sådan tænker over det, at det er jo ikke fordi jeg er tabt, ikke også. Jeg lavede en optagelse her den anden dag med det, hvor jeg så gjorde det i fuld skærm, hvor det ikke virkede. Og der kom jeg i hvert fald videre end det der, men sådan lidt. Det er utroligt, at man ligesom kunne, jeg synes det var høj underholdningsværdi tilbage i 0'erne. Starten af 0'erne, så var det jo fandme det vildeste. Lige før det var vildere end Doom. Men altså, i dag der spiller jeg fandme Doom, det er helt sikkert. Jeg spiller stadigvæk Doom. Altså det originale Doom. Så det, eller ja. Det jeg vil sige med det, det er bare, det er sgu ikke, jeg har ligesom fået en ny bundniveau, hvad der egentlig er kvalitet eller sådan noget. Men der så vil også komme en ny lavmål i forhold til de der Steam Early Access. Så jeg gider ikke høre på det der lortemusik der. Jeg synes lige, vi skal slå af med et lidt nyere tilgang til flashspil. Og det er jo egentlig alle de der spil, som der slutter med IO. Jeg tror, det står for Input Output. Og der er der jo nogle stykker der. Der er jo Slither her, så der er også en, der hedder Akkadir, eller noget den stil, hvor man ligesom er en kugle. Jeg er ikke helt sikker på udtalelsen, men lad os bare lige prøve en enkelt omgang så og sige, det er jo det. Og det er jo også meget chill, meget flot, lavet et eller andet sted. Jeg tror vist, de har lavet det med Unity. Så er du AFK, din lille. LOL! Det er jo rigtigt, det er ikke sådan, det fungerer. Den skal bide mig. If you can't eat them, beat them. Der har vist været noget med, at det er sådan noget fake multiplayer, sådan primært. Så der er noget AI involveret, som ligesom har en liste af navne. Og så prøver de at forestille at være rigtige spillere. Så der er måske sådan, det ved jeg ikke, 10% rigtige spillere, og så resten det er AI. Men det er jo ikke til at vide, hvem der er AI og hvem der ikke er AI. Nå. Haps. Man kan blive rigtig stor her. En rigtig kæmpe bukseslange.
Men det er faktisk meget chill, når man tænker over det. Der er ikke så meget vold på en måde. Og der er ikke rigtig noget musik. Lortemusik. Ah, noob. Hvor er jeg jo så noob? Lige få det hele med. Haps. Lille lortunge. Lennart. Jeg sad lige kigget på Newgrounds katalog, det var sgu, for at være helt ærlig, det var faktisk svært at finde et spil, som rent faktisk var værd at starte op. Altså, det ved jeg sgu ikke. Nævneværdigt som, ja, det ved jeg sgu ikke. Bubble Trouble, eller hvad fanden du hedder, hvor man ligesom skyder den der grappling hook, ræb, krog, jeg ved sgu ikke, hvad man skal kalde det. Det var måske nævneværdigt mention, eller hvad man skal kalde det. Men det var sgu svært for ligesom at finde et eller andet, som ligesom, okay, det er stadigvæk sådan average at best med nutidens standard. Men jeg synes i hvert fald, Alien Hominite og, hvad var nu den anden ting hed, måske That Me, er i hvert fald rimelig den høje ende. Det er jo teknisk set det, der er blevet til Castle Crashers, som er jo et decideret spil, ikke også? Men hold kæft, der er meget skåret. Er du gal, mand? Og alle de der Pico. Deres maskot, Pico. Ham, den rødhårede røvsvin. Gal, der er meget med ham, mand. Det er godt nok overvurderet, mand. Det er sgu vildt. Det er sgu vildt, hvad vi er kommet fra. Masser af timers underholdning, men nu er det lidt gab. Gab, det er kedeligt, mand. Jeg skulle hellere kigge på noget fucking... Maling, der er ved at blive ved at tørre eller et eller andet. Det var sgu utroligt. Små hjerner, små fornøjelser. Dengang man var bitte. Så. Spørgsmål om det er en skid bedre end hvad vi har i dag. Probably not. Ja, det er måske endda værre, hvis man skal være sådan helt kritisk. TikTok og Fortnite og Roblox og hvad fanden ellers sidder. Der var jo microtransactions involveret, det var der sgu ikke dengang. Corporate shills, som ligesom prøver at påvirke ens købekraft eller et eller andet pisse, altså. Kræfter dem så meget reklame. Det var sådan set begrænset, hvor meget reklame der var dengang, så... Eller hvad man kunne blive påvirket af. Nå, så er vi snart op på 1000. Så vil jeg egentlig sige tak for den her gang. Og måske laver vi en nøjte video, måske på engelsk. Det vil være noget tid siden, jeg laver noget engelsk content. Jeg skal bare holde din kæft. Lortunge. Lorteslange. Oh, der er sgu en kæmpe en. About time. 1000 bitches. Nå, vi skal lave noget. Allahu Akbar, Kahifa Haluka, Alhamdulillah, Shukran. Nå okay, jeg regnede lidt med at lige feed mig selv der. Så bliver han bare feedet. Ybernoob. Nå, er du bange, hva'? Jeg æder dit lort. Se, jeg lavede en båd ud af lort. Wow. Hvad med røven, så får du det på fingrene. Ved du, du kan få lort? Lige der kan du få lort. Ej, jeg gider sgu ikke æde din svin. Min? Oh, get wrecked, man. Oh, jeg skal bare lige trick ham. Jeg skal egentlig bare have hans food. Hvor meget food giver den lige? 40 eller sådan noget? Oh shit, mand! Nå, så siger vi sgu tak for den her gang. Sukkabliat.
Nå, men I kan lige hurtigt se, at hvad der sker, hvis jeg trykker på fuld skærm. Jeg er ret sikker på, at så vil den ikke opdatere. Eller det kan være, at den rent faktisk opdaterer nu, fordi nu er det ikke Flash, vi kører, men en anden type engine. Nu får vi se, om der kommer noget billede på i selve optagelsen. Det er sgu lidt underligt, hvordan fanden kan der være så stor forskel på fuld skærm og ikke fuld skærm? Kan du ikke bare optage det, der er på skærmen, ikke også? Altså, hvis jeg kan se det, så kan du også se det. Åbenbart ikke, så... Okay, det var optagelsen for den her gang. Jeg håber, du har... Ja... fået noget skød underholdning en slags, så... Ja... Det er vildt, hvor... Ja... Hvad vi har nået med, altså et eller andet sted. Spil, som det ligesom minder Bombemand, og så har vi jo det vildeste grafik i dag, ikke også? Wolfenstein og Doom. Hvad fandt det ellers af? Af de der platformer. Sidescrollers. Så... Ja, men spørgsmålet, hvad ender det med spil på nettet? Hvordan ser de ud om 10-20 år fra nu af? Altså, er det samme pis med mere microtransactions, eller det vil være det, som er PC-spil i dag, eller et eller andet, eller PC-spil var for 5-10 år siden, det er godt at vide. Så, lidt ala Far Cry 1 måske, eller sådan noget den stil. Hvem ved? Så det kunne godt være, at de brugte sådan noget måske, eller Stadia. Det kunne måske godt gøre det. Det ved jeg sgu ikke. Nå, alt det snak om ingenting. Så hygge hejse.